Ja, nu vil jeg så besvare spørgsmålene mundtligt til filmen Hvordan slipper vi af med de andre. Den er udgivet den 26. januar 2007. Den er instrueret af Anders Rønnow. På baggrund af den her film blev Søren Pilmark nomineret til en Robert for årets bedste mandlige hovedrolle. Og vi har bestemt, eller vores mening er, at genrerne i film er komik, satire og drama. Komik, fordi at der er nogle sjove scener, altså inde i selve filmen, lidt sjove replikker og sådan lidt, altså noget, der får grinet frem. Og satire, fordi vi mener, at det er satirisk, at de gør grin med så spids en holdning, så at den bliver så voldsom, at de går hen og slår nogen ihjel. Altså det der med, at det jo selvfølgelig er et problem, men at de gør løsningen på det her problem så ekstremt, at de slår dem ihjel. Det er jo selvfølgelig en sjov reaktion på filmen. Og så er den dramatisk, fordi den er jo egentlig ikke særlig sjov i dens handling med, at hvis du ikke bidrager, så bliver du slået ihjel. Så på den måde bliver der skabt meget drama. Og selve handlingen, det er jo, hvor staten har besluttet, at alle, der ikke bidrager positivt til samfundet, skal slås ihjel. De indsamler alle dem, de mener, der ikke bidrager positivt til samfundet på en skole, hvor de så en efter en bliver kaldt til møde, og hvor det så bliver besluttet, om de bidrager nok til samfundet, så de må overleve, ellers så bliver de skudt efter det møde. Så nu vil jeg gå videre til at fortælle noget omkring handlingen. Ja, her har vi så valgt berettermodellen, fordi vi mener, at filmen passer utrolig godt på her. Det gør den, fordi at i anslaget, det er her vi møder de vigtigste personer i gymnastiksalen helt i starten, hvor vi ligesom præsenteres for Christian blandt andet. Vi ved så godt nok ikke, at han i virkeligheden er bagmanden bag det hele, men vi møder ham sammen med de andre og ligesom får høre deres historie sådan lidt og få snakket med dem. Præsentationen, det er sådan set næsten lidt det samme som anslaget, mener vi, fordi det sker også i gymnastiksalen, hvor vi blandt andet hører lidt om de forskellige historier. Belinda blandt andet blotter sig selv fuldstændig over for Christian ved en fejl. Og det får ligesom spændingskurven til at stige, fordi hun ligesom uddyber lidt med situationen i verden. Så er der uddybningen. Det er ligesom når vi hører samtalerne med de enkelte personer oppe i klasseværelset. Når vi har fundet ud af, at Christian han faktisk er den onde. Så får vi en masse uddybning der med deres samtaler, hvorfor de egentlig er der, hvad der er sket forhen og alt det der. Og ligesom også den der uddybning, når Ole han bliver skudt. Ole som bliver spillet som vi kender, fordi at han ikke rigtig bidrager til nok til samfundet, så bliver han bare skudt, og det er en meget god bekræftelse af, at de mener det her. Point of no return, det er når de andre i gymnastiksalen finder ud af, at de har kommet til at blotte sig lidt for meget for ham Christian, som de bare troede var en af dem, men han viste sig i virkeligheden at være sådan en skjult agent, for det var ham der skulle sidde og afhøre dem alle sammen. Og på den måde så ved de ligesom, at der er så ingen vej tilbage her. Han har hørt deres lumske planer om at slippe ud, og derfor så kan han få dem stoppet, før de begynder at gøre noget. Efter det sker der en konfliktoptrapning, hvor vi mener, at konflikten ligesom optrappes, da Belinda, eller Sisse som hun kalder sig, det er Belinda hun kalder sig, hun hedder Sisse, hun bliver afhørt, fordi de ligesom har mistanke om, at der egentlig er mere i bag. Hun er jo ikke bare, Christian tror ikke på, at hun bare er en del af Mandela-fonden der, som vil redde alle sammen. Og derfor så kommer der ligesom en kæmpe konflikt, fordi hun jo gerne vil redde dem. Så der er ligesom en konflikt imellem hende og så resten af staten. Klimaks, det mener vi simpelthen er til sidst i filmen, de alle sammen hænger sig i gymnastiksalen. Dem der skal være nasserne, de vælger sådan at på deres egen måde tage hævn over staten, hvor de ligesom giver følelsen af, at de selv giver op, og ikke bare bliver bedt om at give op. Inklusiv Sisse. Og udtoningen er, mener vi, altså når spændingskurven går ned igen, det er ligesom når Folke også får slået Christian ihjel i klimaks, så uddør den ligesom lidt der, hvor det så bliver mere stille og rolig musik, og man følger dem ombord på en båd, hvor Folke han er med på vej til Afrika. Jeg vil gå lidt hurtigt hen over personerne i filmen, men her er de tre vigtigste.
Det er Christian, som er spillet af Søren Pilmark. Det er Folke, spillet af Søren Fauli. Og til sidst Sisse, også Belinda, som er spillet af Louise Miritz. Det er ligesom de tre, vi mener er hovedpersonerne, fordi det jo er Christian og Folke, der sådan skal fremstå som de onde. Og Sisse som den gode, der kæmper for, at de to ondes plan ikke skal lykkes. Dog er Folke lidt specielt, fordi han egentlig måske får kolde fødder hen ad vejen, eller kun har meldt sig som den onde, fordi han gerne vil hjælpe sine forældre, som er to af de gode nasser der. Yes. Og bipersoner, det mener vi er Gerda, Nancy, John, China og Ole. Som I kan se her på billedet, inklusiv Sisse. Deres fælles rolle er ligesom at spille de nasser det. Altså, det er dem samfundet, de bliver ved med at støtte med penge og bidrage med så meget andet, så de kan have et liv. Og det er ligesom dem, at filmen omhandler, fordi det er ligesom dem, der er det er ligesom dem, staten gerne vil af med. Så på den måde synes vi alligevel, de spiller nogle vigtige bipersoner. Miljøet i filmen, det er meget dunkelt og skummelt og en meget utryg fornemmelse, man sidder med, når man ligesom ser filmen. Det er et afspærret område, der er indhegning, som vi kan se her på billedet. Der er ikke, det ser ikke ud som om folk har det særlig godt. Og der er også ret mange skiftende, altså der er ikke mange skiftende miljøer, men det er der, fordi at det skifter meget, når de bliver afhørt. Så er det der ene i det ene rum, så bliver det ligesom brugt til en ting, og så går de hen i et andet rum. Vi kommer også hen et sted, hvor han møder Mandela-foreningen der, og der har man ligesom også den der følelse af frygt i miljøet, men alligevel også den der lidt sikkerhed, fordi der holder de sammen, og de vil virkelig gerne kæmpe imod den her stat og sørge for overlevelse. Om det har en effekt, at hovedparten af filmen foregår på en skole, det synes vi lidt, det giver den der underlige effekt af noget skummelt og noget stort og noget aflukkethed. Det er ligesom, det virker bare som om, at det er virkelig magtagtigt at være på en skole. De er ligesom bare inspektøren, og så kan de andre små nasser bare rette ind og komme op til samtale og vide, om de skal fortsætte, eller om de skal skydes med det samme. Så vi synes, det giver en utrolig skummel stemning, at det foregår på skole. Dystopi eller utopi kommer der. Vi mener, at der absolut ikke er tale om utopi, da der i den her film overhovedet ikke, altså hvis vi ser det som en utopi, det er jo noget, hvor der skal være lighed, og alle skal være lige. I den her film er det jo fuldstændig modsat. Her er der jo absolut ingen, der er lige. Altså hvis du bare får den mindste hjælp af staten, så er du ikke ligeværdig til at leve et liv ligesom dem, der ikke får hjælp. Det bringer os frem til det næste punkt, som hedder, at i Utopia skal der være penge til alle, og der er overflod af penge, så der er ingen, der mangler penge, og pengene kan blive fordelt til dem, der har brug for det, og alle har et superliv. Og det er der jo heller ikke i det her. Altså, de må gøre det, altså de gør det jo, fordi Danmark er i pengemangel, og simpelthen ikke har råd til at støtte flere folk, der skal have brug for det, og derfor bliver de nødt til bare at tage deres liv, så dem, der måske har et lidt bedre liv, kan få flere penge. Men til sidst, så har vi alligevel tænkt lidt på, at alt det her dystopi, det gør det måske i virkeligheden, for at komme et skridt tættere på utopi. Altså det der med, at hvis du nu fjerner alt det dårlige, der er, så vil du måske til sidst ende op med at have det godt, hvor der er penge til alle, og alle yder og hjælper hinanden, og det er virkelig bare et godt samfund. Men samtidig, at sådan som de tænker i filmen, så tvivler vi meget på, at det nogensinde vil blive utopi, fordi at så vil der jo hele tiden være, altså nu fjerner de dårligste, men sådan, når de fjerner, så vil de næst dårligste jo bare være de dårligste, og på den måde vil de jo bare hele tiden bare fortsætte en ond ring med, hvem der vil være de dårligste, og til sidst vil der jo ikke rigtig være flere tilbage. Ja, nu vil vi perspektivere filmen til dagens debat om dansk økonomi. Filmen beskriver jo egentlig en meget stor problemstilling, vi har i Danmark, fordi at mange mener, måske især højrefløjen, at det er et problem for Danmark, at vi har så stor en velfærdsstat.
fordi det gør det let bare at sidde derhjemme på sofaen og modtage støtte fra staten. For eksempel det der med, at der er mange, der mener, at hvis du er på kontanthjælp eller et eller andet, så sidder du bare derhjemme, fordi du ikke gider arbejde. Nogen er selvfølgelig syge og ikke kan arbejde, men der er rigtig mange, der mener, at de ikke arbejder, fordi de ikke gider. Så på den måde er der rigtig mange, der også mener, at støtten skal sættes ned, fordi at det skal kunne betale sig at arbejde i forhold til at sidde derhjemme. Det er at tage røven på dem, der arbejder, hvis man giver dem, der sidder derhjemme, lige så meget at leve for, som dem, der bare knokler. Så på den måde, så oplyser den jo en stor debat, vi har i Danmark.